Døjer du med ondt i skulderen? Det kan være skulderbladet herom, eller foran, eller det kan være her og omkring. Det kan være den anden skulder. Så vil jeg her fortælle dig en meget virkningsfuld og nem måde at hjælpe dig selv på. Med akupressur, så skal du behandle den hånd, hvis side du har ondt i. Så er det den her side, så skal du behandle den her hånd. Højre hånd, højre side, venstre hånd. Så nede under din lille finger på området her, bare sådan lige nedenunder lillefinger på det her område, der kan du massere. Det er på undersiden af hånden her, der er det skulderbladet, som du arbejder med. Og det kan sagtens være, at du, når du masserer, så bliver du rød, hvis der er noget med skulderen. Og det er der sikkert lidt hos mig, tror jeg. Det virker i hvert fald som om, det føles lidt som om der er lidt grus, når jeg går ind her. Der er også en knogle, det er ikke så rart at trykke for hårdt på den, men det er rigtig rart at mærke, at det bliver arbejdet igennem. Så når jeg nu tager den her hånd, og den bliver helt rød, så den har godt af det, så er det den her skulder, altså om på skulderbladet. Hvis jeg nu tager den anden side af den samme hånd, så er det på forsiden af skulderen. Så det er samme sted, sådan under lillefingeren, at du skal sådan massere. Du kan lave cirkelbevægelser, det synes jeg er meget nemt. Og hvis man sidder i sofaen og har ondt om aftenen, og alligevel ser lidt fjernsyn, så er det meget nemt at bare sidde og gøre lidt her. Du skal altid huske at drikke vand, når du giver dig selv akupressur. Hvis det er på selve skulderen her, så er det på kanten af hånden, du skal give dig selv behandling. Og du kan se her hos mig, at jeg faktisk har noget med skulderbladet, fordi det er undersiden, der bliver rød. Så når jeg sådan masserer her op og ned, ja, på hele området under lillefingeren på den her hånd, så er det primært det her sted, der bliver rødt. Sammenlignet måske lidt her også. Jeg har tit noget med mine skuldre. Det er faktisk mest på den her skulder, jeg mærker noget. Så hvis jeg nu masserer lidt her, så kan det være, at vi kan få at se, om jeg bliver rød. Det er sådan, at når vi har smerte i vores krop, så sidder hele kroppen på hænderne, og hele kroppen på fødderne, på zoner på fødderne. Og det er bare meget nemmere at massere på hænderne, synes jeg. Så nu prøver jeg lige at massere godt og grundigt her. Så kan vi se, om der skulle være noget. Jeg tænker, at du kan sidde og arbejde lidt med dine hænder, imens du ser den her video. Og så vil jeg ønske dig en dejlig skulder. Behagelig følelse i skulderen. Man kan godt, når man laver akupressur, få mere ondt, og man kan godt få mindre ondt. Og hvis du får mere ondt, så er det fordi, der er noget, der skal ud af systemet. Så nogle gange, ligesom når du har været til en behandler, så kan man godt nogle gange få nogle smerter et eller andet sted. Og det er fordi, det er et af de områder, der trænger til at slippe nogle smerter, slippe nogle ting. Ja, nu skinner solen i dag, så det er ikke så nemt at se
Men hvis jeg sammenligner mine 2 hænder, så er der mest rødt her. Ikke så meget stor forskel. Så jeg håber, du kan bruge det til noget. Mit navn er Mette. Jeg har min virksomhed Ro og Behag ved Mette Ågren. Jeg holder til i Dianalund.